Vores formål med opgaven er at finde reaktionshastigheden for reaktionen mellem jodat og hydrogensulfid. Dette afhænger af forskellige faktorer som reaktantkoncentrationen, opløsningstemperatur og tilstedeværelsen af katalysator. Vores reaktion hedder 2 jodat plus 5 hydrogensulfid danner diod plus 5 sulfat plus 3 hydrogen plus vand. Ved reaktionen vil diode sammen med stivelse danne en blåsort farve, en meget kraftig blåsort farve, som kan vise reaktionen. Teori. Aktiveringsenergi. Aktiveringsenergi er den energi, som må overkommes for at en kemisk reaktion kan forløbe. Det er på den måde den minimale energi, som behøves for en kemisk reaktion. Aktiveringsenergi kan variere afhængig af forskellige faktorer, som f.eks. katalysatorer, koncentration og temperatur. Katalysatorer nedsætter den nødvendige aktiveringsenergi. På den måde vil det blive nemmere for den kemiske reaktion at indtræffe, og derfor vil reaktionen foregå hurtigere. Her ser vi en graf, hvor den blå kurve viser en reaktion med katalysator, og den røde kurve viser en reaktion uden katalysator. Og man kan tydeligt se, hvordan med katalysatoren, der er den nødvendige aktiveringsenergi meget lavere, end hvis man ikke har en katalysator. Koncentration. Jo større koncentration der er af reaktanter, jo flere reaktioner vil der foregå. Dette sker, fordi der ofte vil være sammenstød mellem dem, og på den måde vil de reagere hyppigere. Nogle sammenstød fører stadig ikke til en reaktion på grund af den før omtalte aktiveringsenergi. Selvom man kun øger koncentrationen af den ene reaktant, forøges sandsynligheden stadig for, at reaktanterne støder sammen. På samme måde nedsættes reaktionshastigheden selvfølgelig, når koncentrationen formindskes. Temperatur. Rent teoretisk bevæger molekylerne sig hurtigere, når de er varmere. På den måde er der større sandsynlighed for, at reaktanterne støder ind i hinanden, fordi de har flere sammenstød end ved lavere temperatur. Som vi kan se på grafen, er temperatur en vigtig faktor. Den blå graf indikerer en lavere temperatur end den røde. Den røde graf har flest sammenstød over aktiveringsenergien, mens den blå således har færre. Som man også kan se på grafen, er antallet af sammenstød over aktiveringsenergien betydeligt højere, når temperaturen er høj. Det vil dermed resultere i flere reaktioner mellem molekylerne. Derfor vil den højere temperaturs molekyler have en hurtigere reaktionstid end den lave temperaturs. Vi vil nu illustrere, hvordan disse faktorer spiller ind ved hjælp af 5 forskellige forsøg. Til venstre har vi vores kontrolglas, som indeholder 40 ml kaliumjodat, 180 ml vand, 5 ml stivelse, 25 ml natriumhydrogensulfid. Til højre for den har vi et andet glas. Her har vi dog 80 ml kaliumjodat, 140 ml vand, 5 ml stivelse og igen 25 ml natriumhydrogensulfid. Vi forventer, at når reaktionen indtræffer, vil alt væsken blive sort, og det er så der, vi stopper uret. Derudover forventer vi også, at glasset til højre vil være hurtigt som at reagere, da der er mere af reaktanten kaliumjodat. Her kan vi så se, hvordan reaktionen med mere KIO3 er foregået på 11 sekunder, mens kontrolglasset stadig er i gang. Her har vi så vores forsøg med forskellige temperaturer. Til venstre har vi glasset, som er kølet ned til 10 grader, og til højre en temperatur på ca. 50 grader. Vi vil altså forvente, at glasset til højre har en hurtigere reaktionstid ifølge vores teori.
ligesom vi havde forventet, skete reaktionen meget hurtigere i det varme glas, end det gjorde i det kolde. Det er her væsentligt at sige, at glassene indeholder det samme som kontrolglassen. Det er altså kun temperaturen, der er ændret på. Her har vi det samme glas som kontrolglasset. Der er dog tilføjet 0,4 ml saltsyre, som fungerer som vores katalysator. Reaktionen gik meget stærkt, og den er i omegnen af 1 sekund. Beregninger. Vi benytter formlen N er lige med C gange V. Stofmængden af hydrogensulfiden er lige med 0,1 molar gange 5 ml. Det giver en stofmængde på 0,5 millimol. Forholdet mellem reaktanterne er 1-3, derfor er forskellen i stofmængden for jodaten en tredjedel af den stofmængde, vi lige har fundet for hydrogensulfiden. Det totale volumen er 50 ml. Middelreaktionshastigheden den er beskrevet ved formlen farten af reaktionen er lige med minus for at få den for at få reaktionshastigheden positiv. Forskellen i koncentrationen af jodaten divideret med tiden, som reaktionen tog. Og i det vi lige har udregnet både stofmængden og volumen, mangler vi kun tiden. Og vi bruger et eksempel fra vores forsøg 2. Her var tiden 11 sekunder. Hvis vi indsætter værdierne i formlen, får vi, at vores delta, aktuelle koncentration over brøkstregen, en tredjedel gange 0,5 millimol, divideret med 50 ml, som var vores totale volumen, divideret med vores tid, som var 11 sekunder. Det giver 0,3 mol per kubikmeter per sekund. Hvis det omregnes til SI-enheden, som er molar per sekund, mol per liter per sekund, så får vi 0,0003 mol per liter per sekund. Resultater. På samme måde som eksemplet tidligere i vores beregninger, har vi udregnet reaktionstiden for de øvrige forsøg. Som vi regnede med, har vores forsøg nummer 5, som var med katalysator, været den hurtigste, med en reaktionstid på 0,003333 molar per sekund. De andre fire forsøg har også forløbet, som vi regnede med, ved at det mere hydrogensulfid har reageret hurtigere end den normale, da koncentrationen er højere. Hvor vores forsøg 3 og 4 med koldt og varm opløsning også har været efter vores teori, hvor varm opløsning får reaktionen til at forløbe hurtigere. Konklusion. Vi har i praksis vist, hvordan forskellige faktorer spiller ind på reaktionshastigheden. På den måde stemmer vores teori overens med vores endelige resultater. Der vil selvfølgelig være en lille fejlkilde i dette forsøg, i og med at vi ikke har nogen omrøring i glassene, og derfor ikke kan bestemme den helt præcis reaktionstid. Men vi vurderer, at det ikke har den store betydning, fordi vi ikke er så interesseret i den præcise reaktionstid, men hellere vil se på, hvilken effekt og hvor stor en indflydelse de forskellige faktorer har på, hvor hurtig reaktionen kommer til at foregå.